Jens var en ung mand med store drømme om sin fremtid. Han ønskede at være digter og ansøgte derfor om at komme ind på forfatterskolen. Og han fik afslag. Jens gav ikke op og ansøgte igen. Sådan fortsatte det flere år. Den 6. gang fik et afslag, hvor han blev fuldstændig desperat. Noget måtte han. Og der fik Jens en idé. Han havde i et søndag læst om, hvordan man påkalder Satan. Dermed var Jens i stand til at udføre et satanisk ritual, hvor han overraskende nok skulle have en nissehue på og have en pose Dracula-bolsjer, som han skulle ofre til Satan. Altid skal djævlen rundt ved min side, flygtig som luften, urørlig og nær. Jeg sluger ham og mærker ham brænde og svide, og fylder mit bryst med skamløs begær. Da han ved, jeg er forgabt i kunsten, kan han tage i form af den allermest forføriske kvinde, og skinhelligt lokke min mund til at smage den harskeste elskovsdrik, man kan finde. Jeg har påkaldt og æret Satan for at indgå en aftale med dig. De her. Jeg har i mange år forsøgt at komme ind på forfatterskolen, men fået afslag for mange gange. Jeg er desperat. Jeg fik en aftale. En aftale? Du sælger mig din sjæl, og til gengæld gør jeg dig til en anerkendt digter. Min sjæl? Ja, og så længe du bliver anerkendt. Du bliver anerkendt. Okay. Aftale? Aftale. Jens glædede sig til at afprøve sit nye talent. Men der skete noget underligt. Hvad er det? Jeg kan ikke skrive andet end sæt. Ligegyldigt hvad Jens gjorde, kunne han ikke skrive andet end sæt. Jeg kan ikke skrive andet. Jens blev desperat og ringede til sin ven Dennis. Hej Dennis, det er Jens. Har du fået min mail? Det er fuldstændig forfærdeligt. Jeg kan ikke skrive andet end sæt. Det er genialt. Nej. Gyldendal. Du skulle da ikke sende det ind til Gyldendal. Nej, for helvede Dennis. For helvede. Nej, Dennis. Det havde Dennis simpelthen gjort. Og bogen blev til Jens' store misfornøjelse en kæmpe succes. 7-årige digter Jens Satanus er på baggrund af hans sætdigte blevet udnævnt til vores århundrede Goethe på den internationale litteraturkonference i Paris. Endnu en sejr for Jens Satanus, der med sit geni og store originalitet har taget verden med storm. Nord- og Sydkorea har stiftet fred mellem hinanden og vil nu forenes til én stat under navnet Sydkorea. Al krig i Mellemøsten er også ophørt. Jeg er så ked af det. Igen påkalder Satan for at kræve sin sjæl tilbage. Satan, jeg påkalder dig. Hvad er det nu? Det var fandme på tide. Jeg vil have min sjæl tilbage. Jeg kan ikke skrive andet end sæt. Jeg kan ikke klare det. Jeg har brug for min sjæl. Jeg har brug for at være mig selv. Har du drukket det også? Nej, jeg for helvede ikke. Ved du hvad?
gætte, hvor helvede ligger. Så kan vi annullere vores aftale. Det er ikke Bornholm eller hvad? Hvordan vidste du det? Fint, udmærket. Så får du din åndssvage sjæl tilbage. Og alligevel uduelig til at køre busser på Gudhjem. Efter at aftalen med Satan var blevet annulleret, forsøgte Jens at skrive, som han plejer. Og det kunne han. Hopper Jens var nu lykkelig. højt. Breaking news. Jens Satanus er blevet taget for plagiat. Han har stjålet ideen fra Pablo Limpias. En masse mennesker er nu på vej mod Jens. Døden kan kun være det eneste retfærdige.